Altså mine forventninger, det er jo egentlig sådan, at man kan sige, at jeg får noget ud af det. Altså jeg får en masse guldkorn fra Peder ham selv. Jeg forventer, at man kommer lidt nærmere ind på, hvad der ligger forud for freestyle rap. Jeg tænkte, det her det var den bedste mulighed overhovedet for ligesom at få et forspring og få nogle tips og tricks fra nogen, som helt sikkert har styr på det. Simpel sætningskonstruktion, når vi snakker med hinanden, er så også kreativt, fordi det som oftest omhandler nogle helt nye ting, man ikke har gjort tidligere, altså involverer nogle nye idéer. Din stemme er i overgang, og dit hår helt forkert. I dag der har jeg prøvet både at gennemgå min teknik eller metode omkring freestyle rap. Så har vi fået eleverne til at komponere noget freestyle rap ud fra min tankegang, hvor de får noget tid til at sidde og skrive det på forhånd. Og sidst men ikke mindst, så har jeg fået enkelte af dem overtalt til at freestyle rigtigt. Jeg fik det ud af det, at hele processen bag det der freestyle måske var mere simpel, end jeg egentlig havde regnet med. Det var rigtig godt, at man ligesom kom ud og prøvede det her i praksis. Altså at man ligesom blev kastet ud i noget, som jeg ikke rigtig helt var vant til. Det var super nærværende og en god mulighed for at lære af en, som har rigtig meget erfaring.